Ja, det bliver fedt. Det bliver vanvittigt fedt. Der er lagt op til et kæmpe østjysk brag, når SIF i morgen tørner sammen med AGF i Aarhus. Fedt, specielt hvis der kunne komme en 10.000 eller et eller andet. Det kunne være helt vildt fedt mod måske det hold, jeg allerhelst vil slå, uanset hvilken slags kamp det er. At det så er en kamp, hvor vi enten kan komme 6 point foran dem, eller at de faktisk kan ryge foran os i tabellen, ja, det gør det ikke mindre fedt. Jeg glæder mig vanvittigt meget. For SIF bliver det et gensyn med et AGF-hold, som ikke har scoret mod Simon Jakobsen og resten af Silkeborg-defensiven i denne sæsons 2 foregående møder. Vi stod godt defensivt mod dem sidst, da vi spillede 0-0. Der altså, så fik vi vores første sejr i sæsonen mod dem på hjemmebane. Altså, vi har stået godt defensivt mod dem. Vi har heller ikke selv scoret mere end et mål, så det vil vi selvfølgelig gerne lave lidt om på og score lidt flere. Men det bliver nok en tæt kamp, måske ikke med de fleste mål, men en tæt kamp. Og så kan vi da lige passende genopfriske, hvordan det så ud, da SIF i sæsonens første duel mellem de to mandskaber vandt med 1-0. Nu køligt med lidt for køligt. Albers får for en mulighed. Albers bryder igennem over for Bachmann. Albers inden over Silkeborg har kurs mod den første sejr på hjemmebane i Alka Superligaen i en halv menneskealder. Og Peter Sørensen i den hurtigste sprint, han har lavet de sidste 15 år. En ren Mourinho-jubel fra Peter Sørensen, den tidligere AGF-træner, der er ved at få tæppet revet væk under sin tidligere arbejdsgiver. Det der, det er et sambit udtryk, men det er et sambit udtryk af stor tilfredshed. Det fortæller rigtig, rigtig meget, det udtryk og den sprint. De forfølger det. Det er en stor AGF-fejl, men Silkeborg følger, vi snakker lige om det. De bliver ved med at spille for at vinde, og det er jo en forløsning uden lige. De har arbejdet sindssygt der. Stor fejl i AGF-forsvaret, men det tager ikke det der fra ham. Det er fint tippet ind. Der, Kasper Junker, som starter lidt dårligt også tidligt op, går med ned og rører bolden igen. Laver en, ja, to fejl i samme opspil, ikke? Og, ja, prøv lige at se de billeder her.